Og godmorgen 2. klasse. I dag skal vi arbejde med en historie, der hedder Verdens uartigste dreng, som er skrevet af Kim Fupz Aakeson. Og inden vi lige går i gang, så kunne jeg godt tænke mig, at I lige kigger på billedet for at se, hvad I får ud af billedet og titlen. Nu når vi har fundet ud af, at det er Verdens uartigste dreng, den hedder. Og så skal vi jo høre, om der er nogen af jer, der har prøvet at være uartige, eller om kender nogen, der har været uartige. Det kan være, at I kan komme med nogle eksempler på det. For eksempel er det uartigt at sige sin mening, hvis man har fået en gave, man ikke kan lide. Men teksten, vi starter med at læse op. Denne her dreng ville egentlig gerne være artig. Han gjorde alt muligt artigt, som for eksempel at vaske sine ører både morgen og aften, om aftenen og om morgenen, og rydde op på sit værelse. Jeg tror, han hed Svend Bent, og Svend Bent gjorde også andre gode ting, som for eksempel at gå i skole og lave sine lektier. Og hvis nu hans mor sagde, Svend Bent, smut lige ned med skraldespanden, så var det ikke noget med alt det der sædvanlige. Nej, mor, ikke lige nu, mens der er børnetime i fjernsynet. Nej, så sprang Svend Bent rask ud i køkkenet og hentede skraldespanden, og bagefter sprang han lige så rask ned ad alle trapperne, hej ned med skraldespanden, og ikke noget brok over det. Og inden vi så går videre, nu har vi læst de 2 første sider i den her Verdens uartigste dreng, så skal jeg lige høre, om I kan huske den sang, vi lavede i går, der hed Den lille frække Frederik. Fordi synes I ham her, vi har hørt om nu, han lyder særlig uartig i forhold til Lille frække Frederik, vi sang, vi lavede hørt i går. Nu skal I prøve at se, om I kan digte den her sang videre, eller tekst videre, så det er, hvad I tror, der kommer til at ske. Så nu bagefter læser vi hele historien. Ja. Og så læser jeg fra lidt i midten her. Alle de uartigste børn i klassen skulle øve sig på at lyve hver dag. Og de startede med at øve sig på æbler, ja helt almindelige æbler. Lyvelæreren gav dem alle sammen en rødkæbe. Men de måtte ikke spise det. Nej. Sådan leger man ikke på lyveskolerne. Først skulle alle børnene se på det røde æble, og så skulle de sige højt og tydeligt am for et grønt æble. Og så først måtte de sætte deres tænder i det. De dygtigste i klassen lærte det i løbet af første time. De fik både æblet og også bolsje bagefter, og klap på håret af lyvelæreren. De andre elever lærte det i løbet af dagen, men Svend Bent agte Mille Hemmelig. Det tog ham, jeg ved ikke hvor længe. Bare at se på det røde æble og sige, at det var grønt, det var noget af det sværeste, han nogensinde havde prøvet. Og han måtte både have en eftersidning og en på sin galusen af lyvelæreren, før det lykkedes. Han lærte at sige 1000 tak, når man fik et uldent halstørklæde i julegave, også selvom det var lyserødt og alt for langt. Og han ville hellere have haft en racerbane. Han lærte også at sige, det smager vel nok dejligt pasta. Svend Bent lærte at lyve om alting, og alle mennesker glemte faktisk, at han engang har været verdens uartigste dreng. Han var så artig, at han både fik flere lommepenge af sin mor og far, og også tit en blank 20'er hos sin faster. Og faktisk fik han også en racerbane og 4 racerbiler til jul. Artige børn får nemlig større julegaver. Og heraf kan man lære, at det godt kan betale sig at gå i skole. Og så vil vi gerne have, at børnene de ser om de her forventninger, de havde, inden de gik i gang, om de lever op til deres forventninger. Og det vil vi blandt andet gøre med at snakke lidt om, hvad betyder ordet lyveskole egentlig, og hvad sker der på den her lyveskole. Og så vil vi prøve at finde vendepunkterne i det forhold, som vi gjorde sammen med Nina, og så vil vi give dem overskrifter. Og det vil vi så vurdere, om det skal være fælles eller individuelt, alt efter om klassens sammensætning er til det. Og så vil vi citasere en opgave, hvor vi sammenligner verdens artigste dreng med Den lille frække Frederik. Og så hvor vi prøve at kigge lidt på, hvordan måden den er skrevet på, om der er nogle ting, der er skrevet på samme måde, om der er meget direkte tale for eksempel, og sådan, og prøve at gå lidt i dybden med det, og fortælle forskellen. Fortælleren forskellige eller ens. Og bagefter så vil vi så lave en meddækningsopgave i forhold til, hvordan man underviser.
hvordan underviser vi på den her lyveskole. Og der vil vi så prøve at huske genren. Der kunne vi så prøve at skrive den om, for eksempel til en dagbog, eller brev til ens mor. Og efter læsningen, jamen der vil vi så prøve at høre med, hvem der har prøvet at lyve for at gøre andre glade. Og det vil vi simpelthen eksempler på at gøre andre glade ved at lyve. Og så til sidst så vil vi snakke lidt om Vitello, fordi han ønsker også at gøre noget godt. Og så vil vi prøve at finde sammenhæng imellem Vitello og verdens artigste dreng. Efter vi har lavet alle de her ind i teksten og ind i teksten, og efter læsningen vil vi snakke lidt om fortælleren. For som der står på forsiden, så er det jo Kim Fupz Aakeson, der har skrevet historien, og som er den virkelige fortæller. Og som er den implicite fortæller, som er imod den eksplicite fortællers tankegang om, at det er ok at lyve. Den implicite fortæller os ligesom, hvad der er, det der er fornuften i os. Den eksplicite fortæller, det er en tredjepersons fortæller. Det vil vi prøve at fortælle eleverne i klassen, at Kim Fupz, han er jo en person, der ved, hvad der skal ske, og han ved, hvordan historien ender. Og han henvender sig meget sådan direkte til eleverne, hvor han skriver, jeg tror nok, at han hed Svend Bent, og du kan jo nok regne ud, og sådan noget. Han kommer med mange sådan direkte henvendelser. Og den implicite læser, eller den indskrevne læser, den henvender sig til børn i sådan samme aldersgruppe. Og langt de fleste børn får jo at vide, at de må ikke lyve, og de skal sige tak for julegave. Og det er jo egentlig det, vi får at vide i den her historie, at det er to modsætninger. Altså, fordi at sige tak for en julegave, det er jo at lyve, hvis man ikke kan lide det, man har fået. Eller tak for mad, hvis det er noget, man ikke kan lide, så har man mere lyst til at sige sandheden. Så på den måde er den jo i to forskellige retninger, den her historie. Men den faktiske læse vil vi vurdere til en første og anden klasse, alt efter elevernes kunde, så kunne det også være som oplæsning. Ja, det er jo vist det. Og den har vi ikke. Og så vil jeg prøve at snakke lidt om med eleverne, hvad vil den her historie egentlig fortælle os? Hvad vil have forfatteren her, at læseren ligesom skal få ud af det? Og den vil egentlig gerne have, at læseren den finder ud af, at man er nødt til at lyve nogle gange, for at man ikke skal sove nogen. Og på den måde er det okay, at man lyver. Og så vil den jo egentlig gerne udstille, at den eksplicite fortæller som utroværdig. Fordi at man må jo heller ikke lyve hele tiden, så den er sådan lidt dobbelt sidet. Og så har vi så vil vi snakke lidt om personkarakteristikken i forhold til den her historie. Vi får egentlig ikke ret mange detaljer om Svend Bent. Vi får egentlig kun hans navn, og så hans manglende evner til at lyve, og det, at han ønsker kun at være en artig dreng. Og hvad vi får at vide sådan med rent indre med, at han er verdens uartige dreng, og han opfattes som den uartige dreng i starten. Og det opnår han ved at lyve, men han lærer det så til sidst, får vi at vide. Og det indirekte af personens indre, han vil egentlig gerne være artig, men han prøver, men det lykkes bare ikke. Ja. Og det er jo, som vi har sagt før, det er den der med, at hans direkte yder, det er jo den der med, at han vil ikke gå med lysrøde tørklæder, han kan ikke lide kålroulader, og han vasker sine ører og laver sine lektier og hjælper sin mor at gå i skole. Men der er bare ingen, der kan lide ham. Der er ikke nogen, der kan lide ham. Ja. Og så er det, han vælger at acceptere de straffe, han får på lyveskolen, og så er det, han lærer det over til sidst. Yes. Så går vi videre med for at finde nogle processer, som de her børn lige skal være med til. Og for at starte helt fra start, så er der denne her dreng. Han ville gerne være
en artig dreng, og det er relationelle processer begge to. Og han gjorde det. Det er sådan en materiel generel proces. Og så nede, så hedder det, jeg tror, han hedder Svend Bent, det er en mental indre proces. Jeg skal lige have den her med. Og det er en relationel proces. Svend Bent gjorde, det er en materiel, fordi det er noget, han gør. Han gjorde en masse andre gode ting. Han lavede lektier. Det er også en materiel proces. Og hans mor sagde, det er jo en verbal, for det er jo ligesom noget, der kommer ud af munden på moren. Smut lige, det er sådan meget specifikt. Det er jo ikke, smut lige ned med der skraldespand, det er jo sådan, det er. Og så var der ikke noget med det sædvanlige var. Det er en relationel proces. R har vi så også som en relationel proces, fordi det er noget, der er lige nu, eller ja, altså i forhold til børnetimer. Så sprang han, det er en specifik materiel, han fiser ned af de der trapper, og hentede, det er også en specifik materiel proces, og sprang igen, specifik materiel. Alle de uartige børn i klassen skulle, det er en specifik materiel proces, øve sig. Det var noget, de skulle lære på den her livsskole, for den er specifik. Og de startede, det er en materiel generel proces. Lyvelæreren gav dem en materiel, men de måtte, det er en specifik materiel proces. Men de måtte ikke spise det, nej, sådan leger man ikke. Det er en generel materiel proces. Først skulle alle børnene, det er en ydre materiel proces. Mental. Ja, undskyld, mental. Først skulle alle børnene øve sig hver dag. Og det er også en, der kommer en skulle mere. Jeg er lige kødet lidt rundt her. Først skulle alle øve sig. Jep, så er vi på igen. Det var den her første skulle alle børnene, det er en generel materiel proces. Og C, det er en mental ydre, det er noget, de kan gøre. Eller sanse. Skulle igen generelt materiel proces, og så skulle de sige, det er jo verbalt, det er jo noget, der kommer ud af munden. Så er vi videre, og så først måtte, det er en materiel proces. De sætte, det er en specifik materiel, og til sidst så har de dygtigste i klassen lærte, det er en generel materiel. Mental proces. Ja. Så er vi over i det, jeg har læst først op som højtlæsning. Og der vil jeg også finde processer. Og der har jeg fik. Det er en generel materiel proces. Så har vi lært. Det er en mental. Fordi det er noget, man kan tænke, føler. Så er der en materiel generel, som er 2. Og ved, det er mental indre. Det er noget, man ligesom, kan tænke sig til. Så har vi var. Den er relationel. Lige sådan som næste var. Og så har vi materiel i havde. Og relationel med måtte. Så kan jeg se, så er vi lige springet over prøvet. Og prøvet, det må jo være materiel. Tror ikke det? Noget, der kan gøre, noget man kan gøre, eller der sker. Ja. Og så er vi nede ved, måtte den her, det var relationel. Så har vi lykkes. Det var en generel proces. Og så er vi nede på side 22, at han lærte, det er en generelt mental. Fik, specifik materiel.
Og så igen, så var der en var relationel. Og ville, det er jo også en relationel. Så smager, det er en mental ydre. Og lærte, det er en generel. Og så glemte, det er en mental indre. Og havde, relationel. Og været, det er også en relationel. Så har vi igen en var, en relationel. Og fik, det er en specifik. Og næste fik er også specifik. Og får er også specifik. Og så har vi en kan, så er en generel. Og så har vi en lærer. Og det er noget materielt. Og kan er en generel. Og betale hører med til kan. Og så vil vi lige prøve at putte det ind i den her skema, hvor vi ligesom kan dele den op og se, hvad det er. Men genren for den her verdensuartigste dreng, det er nemlig en blanding mellem en fortællende beretning og en personlig beretning. Så nu vi prøver at analysere ud fra begge genrer. Ja, og der har vi delt det op, ligesom taget den første fortællende tekster her, og lavet ned, hvad der er i teksten, og så hvad det har at gøre af betydning for teksten. Og lige sådan for de personlige beretninger her, taget hvilke processer eller sådan mest af. Og så har vi herover igen, hvad det har for historien og dets formål. Og i præsentationen, der er rigtig mange vil og være, og det viser simpelthen, hvordan deltagerne forholder sig til situationen. Og i episoderne, der er det mange specifikke materialer, som smut lige, sprang og hentet, og det gør simpelthen, at handlingen den sættes i gang, og så som læseren kan se for sig, fordi der er så mange beskrivninger i, og det er så specifikt, at det ikke bare at gå lige hen, nej, det er smut lige, og han sprang, jamen han gik ikke bare lige hen, der er noget mere handling i det. Og i den personlige beretningsgenre, der er der mange ligesådan vil og være, og det skulle så gøre, at skulle have været nogle af de indre og ydre mentale processer, for at man ligesom kan sætte sig ind i hovedpersonen i scenen. Og i episoderne, der er det de specifikke materialer, igen smut lige, sprang og hentet, og det gør, at man som læser danner sig et tidsforløb, man kan forholde sig til, eller man kan fastholde sig i. Og nu har vi så ikke lige vores konfliktoptrapning med her, så den har vi markeret som sort. Men ellers så har vi vores klimaks, han er jo kommet på lyveskolen, Svend Bent, og der er rigtig mange materialer og specifikke processer, vi skulle og startede og leger. Og det driver en handling frem, og det er en handling, man som læser kan se for sig. Den mentale indre herover i en personlig beretning, det er jo igen, vi snakkede om tidligere, at fortælleren viser sig tydeligt i teksten. Han ved noget, som han fortæller os. Ved udtoningen, der er der 3 generelle, 3 specifikke og 2 relationelle processer. Og det relationelle gør, at der genoprettes en status quo, eller at vi er tilbage, hvor vi startede, men der er selvfølgelig sket en proces undervejs. Over i den personlige beretning, der er der indre mentale, og det er den her mangler. Og ofte der er det de indre mentale processer, der er med til, at der sker en tolkning, eller vi sådan kan fornemme, hvad det er, der er sket i den her tekst. Yes, men hvis så vi går videre til deltagerne, så er der denne her dreng. Det er jo denne her dreng, det er stedord, og det er stedord, og det er et basisord. Og ville egentlig gerne være artig, det er abstrakt. Og han, det er konkret. Gjorde alt muligt artigt, det er også temmelig abstrakt. For eksempel at vaske sine ører, det er meget konkret, fordi det kan vi se for os, hvordan man vasker sine ører. Og rydde op, det er også sådan konkret. Vi ved godt, hvad det vil sige, når vi skal rydde op. Jeg, det er basisord. Og at han, det er en konkret. Vi ved jo godt, det får vi i hvert fald at vide nu. Han hedder Svend Bent, det er jo også konkret. Så det er jo, de hænger sammen de der to. Og Svend Bent, han er stadig konkret.
gjorde også andre gode ting. Det er abstrakt. Vi ved jo ikke, der kan være så mange ting, der er gode. Så vi ved jo ikke, hvad det for eksempel er. Men at gå i skole, at gå, det er konkret. Lave lektier, det er også konkret. Hans mor, det er jo konkret også. Svend Bent, det ved vi også, hvem er, det har vi sagt tidligere. Så den tror vi nok, den er abstrakt. Vi ved jo ikke helt, hvad... Så var der ikke noget med det sædvanlige. Så vi har sagt en abstrakt til den her. Så. Mor var konkret. Børneteam, det er vi også de fleste af os med på. Der kan selvfølgelig være forskellige former for børneteam, men vi ved i hvert fald oftest, at det er noget, der sker om sidst på eftermiddagen, eller de der omkring kl. 5 eller 6. Så det er konkret. Og Svend Bent har vi haft. Skraldespanden, konkret. Og han, det er Svend Bent, så det ved vi. Det, der var ikke noget brok, så noget med skraldespanden, og ikke noget brok over det. Det er også konkret. Alle de uartige børn, det er temmelig konkret. Vi ved, det er jo ikke bare alle børn, så er det abstrakt, men det var alle de uartige børn, skulle øve sig. Det er også konkret, og specielt når vi får resten af sætningen med på at øve hver dag. Det er jo alle de uartige børn, så det er konkret med at øve sig. Også konkret igen. Flyvelæreren, han var der. Han er også konkret, fordi det er jo ikke bare en lærer, det er en flyvelærer. Dem alle sammen et rødt æble, det er også konkret. Det er igen børnene, det er konkret. Først skulle alle børnene se på det røde æble. Alle børnene, det er jo igen de børn, vi hørte om i starten, alle de uartige børn, så det er konkret. Skulle sige højt og tydeligt. Det var der. Det er jo også meget konkret. Har vi navn for et rødt grønt æble. De sætter deres tænder i. Det er også konkret. De dygtigste elever. Jamen vi ved jo, at der var alle de uartige, så de dygtigste, det er jo endnu mere konkret faktisk, end hvad vi havde så. Og lærte det i løbet af den første time. Det er også konkret. Ja, så har vi de, og det er også ret konkret. Og æblet, igen konkret, det er ikke bare et stykke frugt, men det er et æble. Bolsjer, det er også konkret. Livlæreren, igen konkret. De andre elever, det er også konkret. Og det, konkret. Svend Bent, den har vi også haft, det var konkret. Og ligeledes det, han, ham og jeg er også konkret. Det er rigtig mange konkrete i denne her. Og så at se, det er så ret abstrakt, fordi det kan man gøre på alle mulige måder. Og ja. Og det røde æble, igen konkret, det er ikke bare et stykke frugt. Sige, den var vi så lidt i tvivl om. At sige, at det, vi føler lidt, den hænger sammen. Så vi tror lidt, at det er et stedord. Ja. Ja. Og så har vi det er også konkret. Og det er igen konkret. Så har vi et par han, igen konkret. Og en eftersidning, også konkret. Og en, fordi der er et apostrof, så er det også hurtigt konkret. Det er også konkret. Så har vi han, konkret, at sige 1000 tak. Han siger ikke bare tak, men han siger 1000 tak. Så det er også konkret. Han, konkret. Et ulden halstørklæde, det er også virkelig meget konkret. Så har vi det, konkret. Lyserødt, igen konkret. Han meget hellere, også konkret. Så har vi at han lærte, også konkret. Og at sige, og det, også konkret. Så er vi nede igen med Svend Bent, det er også konkret. Så at lyve, det er ret abstrakt, fordi hvad kan han lyve om? Han kan jo lyve om alt muligt, og hvordan han lyver, det er også sådan lidt abstrakt. Og så har vi... Nej, det er mig, der slår. At lyve er konkret. Det var at alle mennesker. Det er abstrakt, fordi det kan være hvem som helst. Og så har vi at han og verdens uartighedsret, det er igen konkret. Så er vi nede på side 24, hvor han og at han og igen han er konkrete.
og artige børn, det er også ret konkret. Og så har man, det er basisord. Nej, jo. Og det er godt, det er også ret konkret, fordi det siger noget om måden, de har det godt på. Og betalelse at gå i skole, det er også ret konkret. Og så har vi så gjort på samme måde som forrige, hvor vi deler dem ind både den fortællende og den personlige beretning, og hvad det her deltagerne de gør for fortællingen. Og dem, der har mange af i præsentationen og evalueringen, det er, at der er mange konkrete, og der er rigtig få abstrakte. Og for eksempel den her dreng, og Arti, han og alt muligt, og som vi sagde, Svend Bent, og det er ret konkrete. Og det gør simpelthen, at vi kan identificere os med deltageren, at vi kan sætte os ind i Svend Bents rolle. Og i episoderne i de fortællende tekster, der er der rigtig mange konkrete, og der er igen få abstrakte. Og det gør simpelthen, at der er ofte konkrete navnord for at isolere deltagerne, som læseren kan identificere sig med. Og det gør igen, at vi kan leve os fuldstændig ind i Svend Bents rolle, hvordan det egentlig må være, at alle de bare slet ikke kan lide ham, og at han gør alt for at være uartig, men vil mislykkes alligevel. Og i den personlige beretning, der er der mange steder, sådan noget som han, og det signalerer simpelthen indforståethed ved, at når man siger han, jamen så ved vi, det er Svend Bent, og vi ved Svend Bent, jamen det er hovedrollen, når det handler om ham. Og det gør simpelthen, at den her informationspakning, den er ret lav. Og ligeledes i episoderne, der er der mange egenavne, såsom Svend Bent og mor. Og det signalerer fakta simpelthen, at det er han fra den forrige, at der går vi ind og siger, at han det er jo Svend Bent, og hans mor, jamen det er hende, der har givet ham jobklæde. Nej, det er fast undskyld, men det gør simpelthen, at vi ved og kan sætte os ind i, hvem gør hvad, og hvem gør ikke. Yes. Så var der igen konflikten eller klimakset her. Der er mange konkrete deltagere. Der er livlæreren, og der er alle de uartige børn, og det røde æble og Svend Bent. Og så er der alle de uartige børn, nominalgrupper med beskrevet tillægsord. Men der er ikke nogen stedord. Og det er, som Camilla hun også siger, at det gør egentlig bare, at vi kan identificere os med deltagerne, når vi sidder og læser det. Og de der nominalgrupper, der er, det gør det bare mere beskrivende for os, og se det for os. Så skal jeg lige ned på det næste. Og i udtoningen der er der også konkrete navne og nominalgrupper, et uldhalstørklæde og verdens uartigste dreng og artige børn. Og det er jo igen de her beskrivende tillægsord, så det er nemt for os at se for os. De konkrete navnord er bestemte ting, som vi kan sanse, og det er jo, altså vi ved jo lige, hvad det er, der foregår. I den personlige beretning, der er der konkret personlige stedord jeg, og det er den her med, at fortælleren, han viser sig i teksten, han taler direkte til os, jeg tror, han hedder, så han viser sig direkte. Og man, det er en gang til fortælleren, han viser sig for os i teksten. Så springer vi omstændighederne over, men de er her, de er fundet. Men vi tænker... det bliver for voldsomt i en anden klasse, havde vi sådan lidt et indtryk af. Det bliver for græs på dem. Yes. Så nu skal vi til at skrive vores tekst. Vi skal simpelthen, vi vil jo skille os af en tekst på klassen for eleverne, og bagefter så skal eleverne jo så selv skrive en tekst. Ja, og vi ved jo, at vi skal skrive i den her genre, og det skal være en tredje person alvidende fortæller. Og vi skal huske, at vi skal henvende os lidt til læseren fra forfatterens side af. Og vi skal igen tænke på, at det er børn, vi skriver til, som skal have samme aldersgruppe som hovedpersonen. Ja, og vi skal sørge for, at de kan danne sig en masse af de her interferensdannelser. Ja. Og så skal det være et mix af sceniske og panoramiske scener, billeder. Og så skal der ikke være noget anførende tale. Ja, direkte tale. Direkte tale, ja. Og intentioner med den her tekst, vi egentlig gerne vil fortælle, det er, at vi skal huske, at vi skal udstille fortælleren som et eller andet, enten som her i det her tilfælde uartig, eller som gammel, eller og så den her perceptionssynsvinkel, det skal gerne være fra hovedpersonens øjne. Ja, og kompositionen skal ikke nødvendigvis være kronologisk, men når man læser den, virker det som om, at den er, men den behøver ikke. Nej.
det er den her med, at i Svend Bent, nu har vi ikke hele historien, det er ikke hele historien, vi har læst op, men der får vi en masse hverdagssituationer, hvor han kommer i uføre, fordi han er ærlig omkring de ting, han siger og gør, og det er ligesom, om det er noget, der har gentaget så mange gange, at han har sagt, folk, hvor det smager dårligt, eller hvor jeg er træt af at have fået det her tørklæde i stedet for en racerbane. Og så lige pludselig bliver den så kronologisk i det, han kommer på livsskole, og han kommer hjem derfra igen. Så det er sådan, at kompositionen, som Camilla siger, behøver ikke nødvendigvis være kronologisk. Nej, men det skal virke som for læseren, men når vi går i dybden, så kan vi egentlig godt se, at det ikke er helt præcis fra mandag til fredag, den foregår. Det er måske over flere år faktisk. Ja. Og opgaven til eleverne, den vil vi egentlig bare starte sådan, vi vil skrive på tavlen, at denne her pige eller dreng vil vi egentlig gerne, og så bare fortsætte med på punktummer. Og så igen, så vil vi skrive, men selvom hun gjorde alt muligt, lykkedes det ikke, punktum. Og så kan man ligesom tage udgangspunkt i det fra elevernes side af, og så har de fået Frakke Frederik i mente, og de har verdens uartigste dreng, og vi har også tidligere læst Vitello-bøgerne for dem. Og så kan de måske finde på et eller andet, og vi har jo også snakket lidt på tavlen om, hvad betyder det at være uartig, hvad kan man gøre, for eksempel, så de har lidt inspiration. Og måske har vi lavet sådan lidt en idébank til dem, hvor vi skriver, hvad vil det sige, at alt muligt, men det lykkes ikke, og hvad er det her, der ikke lykkes, så kan vi så skrive nogle stikord til dem, sådan at de svære, de sådan ligesom kan kigge på dem, og hvad skal min historie handle om. Men først inden eleverne går i gang, så vil vi prøve at tænke højt, imens vi skriver på tavlen. Og nu har vi jo starten her, og det skal være en pige den her gang, skal det ikke det? Jo, det synes jeg. Nu har vi jo ligesom lige fået en historie med en dreng. Denne her pige ville egentlig gerne være dygtig til at synge. Ja. Gerne være synge. Og så skal vi så have den der, men hun gjorde alt muligt. Men selvom hun gjorde alt muligt, så kan vi så skrive for at øve sig. Muligt. Og så skal vi måske have, ligesom, hvad gjorde hun for at øve sig, et eksempel på, hvad der egentlig gjorde, at hun øvede sig. For eksempel, det kunne være, at hun sang, når hun spiste morgenmad om morgenen. Og det ved jeg ikke, måske hun kunne synge på vej i skole. Ja. Og hjem fra skolen måske. Om eftermiddagen. For så får vi også lidt tid på, når vi skriver om morgenen og om eftermiddagen. Yes. Morgen. Hvis nu vi skal spise morgenmad om, så er det lidt morgen, eller lidt børneagtigt. Ja. Og så igen om eftermiddagen, ja. Og så skal vi så huske det, at vi skal henvende os til læseren. Ligesom Kim Fupz han gør med at skrive jeg, og du kan nok forstå. Ja, så hvis vi så skriver, ligesom han starter, jeg tror han hed Svend Bent, så kan vi jo starte, jeg tror hun hed. Hvad skal hun hedde? Noget, ja. Hun skal hedde et eller andet mærkeligt. Ja. Jeg tror nok, ligesom en film han skriver, hun hed Yrsa måske. Det var med et dobbeltnavn. Ja, Soleima på det. Sådan der? Ja, ja, det er rigtig flot. Og Yrsa, var det ikke sådan? Yrsa Soleima. Soleima. Det er jo også det bestemt, hvad hun hedder, så det er også bestemt, hvordan man staver. Gjorde, ligesom Svend Bent, eller hvad? Ja. Gjorde også en masse andre ting for at øve sig. Vil du sige sådan noget? Ja, det kunne fint. Og så måske også, så skal vi huske, at det skal være lidt på børnesprog, ligesom Kim Fupz, han skriver også, og han skriver OSSE. Gjorde også en masse andre. Det er jo ikke gode ting, det er jo bare andre ting. Ja, det er bare generelt ting, ja. For at øve sig. Og så skal vi måske igen komme med nogle eksempler på, der ligesom uddyber, hvad det er, han gør for at øve sig. Ja. Som eksempel.
Hun kunne synge for en kat, måske. Ja, men hun synger dårligt, gør hun ikke det? Det ved vi bare ikke endnu. Så gæt den, hvor der sidder oppe i træet. Ja, det kan vi gøre. Okay. Så for eksempel at synge for sin kat, imens den sad oppe i træet. Ja. Så skal vi så have et eller andet, hvor måske hun er lidt trodsig over for forældrene, ligesom Svend Bent. Han prøver ikke at være trodsig, han går ned ved skrald og alt det her. Ja, det er jo lidt modsat af, hvad... Det her det er jo ikke noget, der... Altså, Svend Bent, han er jo egentlig... Ja, han vil jo gerne, men hun gider måske ikke at gøre alt muligt, for hun vil jo egentlig gerne helst bare synge. Ja, hun er lidt egoistisk, og Svend Bent, han gerne vil være hjælpsom. Ja. Nå, så det var Svend Bents mor, der kaldte, så det er måske Svend Bents far, nej, Jesus Soleimas far, der skal sige noget til hende. På en eller anden måde, han skal vel være, han er jo træt af, at hun går og synger det, han bliver ikke synger særlig godt, så han skal have hende sendt ud af døren. Ja, hun skal væk. Så hvis nu hendes far sagde Yrsa Soleima. Jeg ved ikke, hvad jeg staver. Jeg kan ikke finde, at staver det. Yrsa Soleima, smutter du ikke lige ud og leger med nabopigen? Og der har vi igen fået en masse generelle ind, både som smutter og nabopigen, at det ikke bare er en løber, eller går du ikke lige over, nej, hun skal smutte, så det, der allerede så kan man ligesom fornemme, at hun løber bare helt hurtigt allerede. Og så nabopigen, det er ikke bare en pige, nej, det er hende, der bor over på den anden side igen. Og hun smutter heller ikke bare ud og leger, hun smutter ud og leger med nogen. Ja. Så er det jo igen, at deres far, eller Svend Bent jo ikke som alle de andre, men det gør jo så Soleima vel så. Ja, hun er jo lidt mere egoistisk. Så det er noget med, at så svarede hun det sædvanlige. Ja, fordi hun vil jo altid gerne øve sig. Sædvanlige. Er det så, nej, bare ikke lige nu, mens jeg øver mig på min skønsang. Ja, det kan vi godt, fordi så, ja. Nej, bare ikke lige nu, mens jeg øver mig på min skønsang. Så kan man også altid gå ind og måske snakke lidt om, hvad er skønsang egentlig? Fordi det er nok ikke alle børn i anden klasse, der ved det. Nej. Så der kunne vi også bare ligesom livskolen, hvad foregår der egentlig i livskolen? Så kan man måske sige, hvad foregår der egentlig med det her skønsang? Hvad går det ud på? Ja. Og så skal vi have noget, hvad skal hun lave resten af den dag? Ja, der skal hun jo bare øve sig på hendes skønsang, som der er ikke nogen, der kan ud til at høre på. Ja. Så resten af dagen. Ja. Så resten af dagen. Er det så hun eller Yrsa Soleima? Yrsa Soleima, ja. Det skal være konkret. Ligesom Svend Bent. Det er rigtig godt, vi har har hørt. Du kan bare gøre det der kopier. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så resten af dagen øvede Yrsa Soleima sig på sin skønsang. Og hele aftenen. Ja. Ikke fordi det skal jo virkelig være forfærdeligt for resten af familien. Helt indtil hun skulle i seng. Og hun lå og sang sig i søvn. Ja. Fordi der var ingen andre, der gad at synge hende i søvn. Nej, så sang hun bare selv, og de ville slet ikke have lyst til at være inde i det samme værelse. Fordi hun skulle bare øve og øve og øve. Så det var lige indtil hun faldt i søvn. Så skal vi have noget vendepunkt, ligesom i Svend Bent. Nu skal der ske et eller andet. Ja, det er jo der, hvor vi lige har sprunget lidt over. Ja. Så her nu har han jo gået og sagt alt muligt og gjort folk og fæ fornærmet og kommet på lyveskole. Så vi skal også sende Soleima afsted på en skole, en skønsangsskole måske. Ja, lad os gøre det. Nå, hvordan er det så? Ja. Det er noget med, at alle de uartige børn i klassen, så vi skal have noget med, kan det være alle veninderne på skønsangsskolen skulle øve sig? Ja. Hvis det er et ord, vi selv har fundet på det der. Ja.
øve sig på så? Vi skal have et eller andet konkret, de skal øve sig på. En eller anden bestemt genre, skal vi ikke det? Jo. Skal de bare øve sig i at synge salmer? Ja. Ja. Synge. Fordi så tænker man, nej, sikke en dum skole. Ja. Og de startede med at øve sig på at synge salmer, eller hvad? Ja. Ja, lad os gøre det. Ja. Okay. Fordi det skal være noget svært, nemlig ligesom Svend Bent, han skulle lyve om en eller anden gave, så skal det også være noget svært. Ja. Så man tænker, salmer, det er altså ikke noget, hun måske så tit synger. Det hedder det ikke med salmer egentlig? Jo. Det kan jeg ikke sige. Og så skal vi måske uddybe det ligesom Svend Bent. Ja, helt almindelige salmer. Ja, ligesom helt sådan almindeligt æble. Ja. Ja, helt. Det er sådan lidt Kim Fupfes stil, sådan ja, helt almindeligt. Ja. Jo. Nå, og så er det her, hvor... Så skal de jo have en udfordring. Ja. Der skal ske et eller andet voldsomt. Og det er jo der, hvor elevlæreren han giver dem det der æble, de skal sige, der er den. Ja. Og så hvis de kan klare det, jamen, så er de jo egentlig gode nok. Ja, så måske hun skal, det ved jeg ikke. Sanglæreren gav dem, hvad kan hun give så må hun skal have et eller andet, hvor hun ikke må synge, ligesom Svend Bent, han skal leve, så må hun jo så ikke synge. Ja. Så hun skal have en eller anden fristelse, der gør, at hun ikke kan lade være at synge, men hun skal synge for at være den gode elev. Så skønsangslæreren gav dem alle et stykke papir med en salme på, eller? Ja, det kunne vi godt. Så igen, så er det lidt konkret, at det ikke bare er et stykke papir, men det er faktisk noget med en salme på. Men de må ikke synge på sig. Nej, det skal være sådan, at hun er vildt meget fristet til at synge, men hun må ikke. Nej. Altså, sådan leger vi ikke på skønsangskolen. Ja. Sådan leger man ikke. Sådan, nej. Så skal vi have en eller anden, hvad de egentlig så skal med den her salme her. Ligesom Svend Bent, han skal sige, det er et rødt æble, hvor det er et grønt æble. Vi kan på den så skal de synge den i hovedet, men det er jo bare... Skal de bare sige den så? Skal de bare læse den? Ja, læse den helt normalt. Ja. Og det er også svært, fordi den rimer jo i enderne. Ja, hun har lyst til at lige at bryde ud i skønsang. Sådan her så. Ja. Det var en dejlig salme. Ja, det kan hun godt sige, for vi skal jo have sådan lidt. Ja, er det ikke noget? Jo. Vi skal jo have en kommentar med ja. et... Eller med for, ja. Hun er jo helt vild med den. Ja. Og så bagefter med de synge højt. Ja, det kan vi gøre, fordi så har hun også læst den. Så har hun været fristet til at synge, mens hun skulle læse, uden hun vidste, hun fik lov til at synge den bagefter. Men så ligesom på livsskolen, så er der nogen, der lærer det ret hurtigt, men det skal Josef Juleine, hun skal jo ikke... Nej, hun skal ikke bare være den bedste fra starten. Nej, så det er jo noget med de dygtigste skønsangselever i klassen, ikke? For så er der også lidt konkret. Jeg skal lige tage sådan noget. Det er jo en lækker nominalgruppe. De dygtigste skønsangsveninder. Okay. Ja. Det er så flot. Skønsang. Jeg tror, du skal have ekstra ind eller SN i. Ej, det kan slet ikke vendinger. Skøn. Du skal have skøn, og så der skal være et SN. Det er det der fugeæs der. Skøn. Skønsang. Ja. Så det må Det være er den. Ja. Godt. I løbet af den første time, ikke? Jo, for vi skal bare brillere. Yes. De fik både ros og chokolade. Ja. De andre, de får jo... Hvad er det, de får? De får bolsjer. Ja, de får også noget andet. De fik både æblet og bolsjer. Ja. Ja, så nu får nu får hun bare ros. Det kan også det er dem, der gør det. De fik både. Ja. Ja, så det ikke er ususleje. Og så er det, vi skal huske Kim Fupz også, ikke? Ja.
chokolade. Og så skal det selvfølgelig være bagefter, de har sunget den her. Ja, og så får de også klap på skulderen Ja. af skønsangslæreren, ikke? Ja. Ja. Ja, og Så så skal noget vi med, have at de en- andre veninder ja. lærte det i løbet af dagen. Så det er jo noget, hvor hun er sådan lidt, hvor man ligesom udstiller hende. Det kunne hun bare ikke finde ud af. Ja, og alle de andre, de kan det bare. Ja, Ja, så vi skal så skrive... noget med de andre piger måske. Ja, skal vi kalde dem det, de der veninder, skønsangsveninder? Jo. Det er de vilde ord. De andre skønsangsveninder lærte Det var lidt om tid, ja. Lærte, og så i løbet måske. dagen Ja, at synge skønsang. ja. Måske smuk skønsang, fordi at vi har jo skrevet herom, at hun godt kan synge skønsang. Så måske at deroppe, der danner man sig Hun bare tror i nogle hvert fald billeder. godt, Ja. at hun kan. Og så her, der får man måske nogle inferencer om, at tidligere så har hun egentlig sunget helt vildt ringe, men hun har sunget skønsang, og nu skal de jo synge smuk skønsang. Ja. Sådan at man ligesom opdager, Hun har i hvert fald troet, hun har havde jo sunget. sunget. Ja. Ja, hun har troet, hun havde sunget skønsang lidt selv. Og det finder man så ud af her, at hun har egentlig sunget helt vildt ringe. Ja. Ja, så skulle vi måske have en lille punkt. Men Yrsa, nej, vi skal have den her ind, ligesom Svend Bent. Du milde Svend Bent. Hvordan skal vi skrive Og det så med skal vi have noget Yrsa? med noget tid, noget masse tids Ja, omstænd eller forhåndsord der. men Yrsa Soleima, du milde himmel, det tog hende, jeg ved ikke hvor længe. Ja. Så minder det Ja. lidt om Svend Bent. Ja, ikke? og der er ret mange forhåndsord det hele. Men Yrsa Soleima, du milde himmel. Ja, Det tog hele. Jeg ved ikke hvor længe. Nå, så der er jo lidt sådan en spring igen. Ja, Vi kan jo ikke nå en hel historie. nej. Nu er vi tilbage. Hun har været på livskole, og vi ved ikke, hvordan hun har lært det sådan helt. Ja, Ja, den har vi lidt skrevet om, men vi ved det bare ikke lige her. nej. Hun har jo lært. Ja, så nu er hun... Nu er hun tilbage på hendes egen skole. Ja, Fordi nu skal hun ligesom overbevise alle hendes andre veninder derhjemme, at hun er helt vildt god. Og måske også hendes far og katten. altså så er det jo noget med, at vi skal finde ud af, at hun var jo... Før hun tog på skønsangskole, så var det jo sådan noget med, at folk de stod med fingrene i ørerne, når hun sang. Ja. Så er det noget med, at hun skal op og lave et solonummer, hvor folk de så tænker, åh nej, og stikker fingrene ind i ørerne, og så Ja, finder de ud af, at hun faktisk godt kan synge, for nu har hun lært at synge Ja. skønsang. det kan vi godt. Og så kommer måske igen det der med, at historien ikke er kronologisk, fordi der er egentlig et spring i tiden, men man lægger ikke mærke til det. Ja, Så vi måske bare starte med, når Yrsa Soleima, hun skulle synge solo foran de andre, så var det, at de stod med de her fingre ind i ørerne. nu. Nej, jeg vil gerne stave Soleima på en anden måde. S-U-L-I. Åh, Foran de andre henne i skolen måske. elever. Eller bare Ja. alle sammen. Ja. Ja, fordi så er det lidt abstrakt. Det var der også ret mange ting. Henne i skolen. Så skal vi måske have noget med, hvordan de så reagerede dengang, ja. Det var det der med fingrene i ørerne. Ja. Så vi skal have foran de andre. Foran de andre stod henne de- i skolen. Foran de andre stod de med fingrene i ørerne. Skal vi ikke have det ind? Jo. Så måske noget, hvordan hun havde det sådan lidt indre. Ah, vi flytter lige det der hen, ikke? Jo, det skulle du ikke have. Ja. Sådan. Så skulle hun have lidt indre processer. Hvordan hun egentlig havde, hvordan hun tænkte og følte sig. Ja, og det var det værste. Ja, det kunne man godt sige. Nogensinde måske. Det havde jeg prøvet. Ja. Hun måtte
Så ekstra. Så kan vi måske godt lave sådan lidt overnaturligt noget. Det behøver jo ikke at være... Nå ja, men ved du hvad, vi faktisk... Ja, fordi så er det jo... Nu, hvis nu vi får puttet ind, at hun får livsskolen, at hun Ja. får lidt ekstra lektioner, Ja, og får besøg af en eller anden, der virkelig kan lære hende. Ja. Hvem synger godt? og det gør en nattergal. Det kan vi måske, det var lidt sjovt. Okay, så vi er tilbage igen, at hun faktisk næsten er på livsskolen, og hun skal synge foran de andre på Ja. skolen, fordi så er det ikke hendes almindelige skole, så er vi faktisk stadig på livsskolen. Men hun fortæller bare, hvordan de reagerer i den almindelige skole. Ja, men de står jo også med fingrene i ørerne på livsskolen. Ja, det kan vi også sige, ja. Ja, Ja. hvis nu vi siger det, fordi at det er jo pinligt, at alle de andre de kan synge skønsang på livsskolen, og hun kan ikke. Og så får hun ekstra lektioner og Ja. får besøg af en nattergal. Og så lykkes det for hende, Ja. fordi hun lærer den her nattergal at synge. Ja. Så er det nemlig, at det bliver Ja. godt, når hun kommer tilbage Så på kommer hendes hun tilbage. almindelige skole. Ja. Ja. Skal vi ikke gøre det, tror du? Godt, jo. Så Så måske vi skal have op andre henne på livsskolen. nej, syngeskole. Hvad hedder det der? Skønsangskole. Ja. Ikke? Kønsangskole. Sådan der. Og hun måtte have ekstra lektioner. Tror du ikke det? Jo. Og besøg af en nattergal, eller hvad? Ja. Du ser en nattergal, og så lige pludselig, der lykkes det. Eller før det lykkes hende at synge skønsang. Så skal vi bare skrive ganske kort om, hvad der så skete, fordi det er jo det, der var heller ikke i livsskolen. Der Ja. vidste man jo heller ikke, hvad der foregik. Nej, fordi nu så lærer hun det af nattergal, men vi får Det heller ikke ved- at vide, hvordan nej. han lærer det præcis. Så nu kan vi jo så sige, at nu hopper vi tilbage. Hun lærer det, og så hopper vi tilbage til hendes almindelige skole. Ja. Skal vi ikke gøre det? Jo, det synes jeg. Det er Der må bedre godt være sådan. nogle tomme pladser. Så vi siger, at hun lærer det at ramme, eller hvad? Nej, jeg synes bare, nu skal vi bare måske tage noget skoleafslutning. eller noget. Okay, på den gamle skole. Ja, Der var skoleafslutning. på den normale skole, kan vi måske sige. Fordi det er jo ikke den gamle skole, det er jo den, hun normalt går. Ja. Hvad skulle hun så finde på? Hun skal have en eller anden ting, hvor hun ligesom kan brillere. Jeg tror du ikke bare, at hele klassen skulle lave underholdning, og så kunne jeg Soleima jo lige få lov til at brillere lidt med hendes Jo. vidunderlige skønsang. Som sådan en gang afslutning, eller Ja, en lige solo, præcis. eller sådan noget. Jo. Og er det sådan noget med Olivia Soleima og hendes vidunderlige skønsang, Ja. som en nattergal kom til Ja. at synge solo foran alle skolens lærere og elever og forældre Ja, og rektor. det kan vi godt. Så har vi hele muligheden med. Så har vi dem alle En sammen. masse deltagere. Okay. Hov. Under indeholdning. Underholdning. Og Jussi Soleima. jo. Sådan der. Og hendes vidunderlige skønsang. Eller med hendes. Ja, med hendes vidunderlige skønsang. Og så var der sådan en nominal gruppe med hende. Som en nattergal. Ja, Tror du ikke, hun synger lige så og flot? så er lidt nogle sammenligninger. Og så vi skal have puttet alle de her deltagere med. Hele Ja, foran alle. foran alle skolens lærere, elever, forældre, og så måske også en rektor, tænker jeg. Ja. Og så er der ligesom skal, hvor hun skal tænke, hold da op, hun synger faktisk godt. Så det er uden, at de holder sig Ja. for ørerne. For så kan hun også selv se det ligesom Svend Bent, at nu lige pludselig, nu kan hun egentlig godt lyve, sådan at folk bliver glade, så ligesom hende, så kan hun egentlig godt synge, uden folk holder sig i ørerne. Ja. Eller for ørerne. Men hvad, så bliver vi også nødt til at den der kat med, som før sad oppe i træet for ikke at Ja. høre hende. Ja, det skal vi om med. Selv hendes kat kom Ja. ned fra træet og så sned sig ind i salen. Måske. Ja. Ja, det skal der også være med.
i salen. Ja, hvor festen fandt sted. Ja. Så skal vi måske lige skrive lidt om, hvordan hun har Lyse Soleima. Ja, hun Alle må jo de være der glad ekstra. nu, ikke? Jo. Jesus Soleima var så fantastisk glad. Ja. Og så skal vi måske skrive lidt om, hvordan de andre mennesker de havde det. Og måske også dyrene på skolen. Ja, ja, det var da en kat. Og alle og dyrene. I så mennesker, så gør vi ligesom Kim Bogstav med menneskerne, de er indforstået med, at det er dem, vi lige har skrevet om. Ja. At det er lærerne og eleverne. Ja. Dyrene på skolen. De jublede og råbte ekstra nummer, ekstra nummer. Ja, lad os gøre det. Dyrene på skolen jublede og råbte. Ekstra nummer, ekstra nummer. Det er ligesom at koncert. Ja, med Yrsa Soleima. Nå, men så skal vi have ligesom sådan lidt morale ting, ligesom i Kim Bubs. Så er det noget med Yrsa Soleima. Ja, så måske i stedet for, at det kan betale sig at lyve, så måske det kan betale sig at øve, eller sådan noget sted. Yrsa Soleima var så god til at synge, at folk bad hende om at synge hver gang de så hende. Og heraf kan man lære, at det godt kan betale sig at øve sig. Ja, så har vi en god morale med. Så god og synge, at folk nu bad hende om at synge. Mm. Men så her, ja. Og så skal vi have den der morale. Ja. Og her kan man lære, at det godt kan betale sig at øve sig. Punktum. Punktum. Yes, Var det det? that's it. Hej. Hej!